herhjemme. dit Tham, god aften og velkommen. Du er øh, professor, juraprofessor professor emeritus, du er forfatter, du er kommentator blandt andet i Berlinske, og i øvrigt ligesom Anne Appelbaum erklæret konservativ. Øhm, vi skal tale lidt om, i hvilket omfang de, de autoritære tendenser, som hun taler om her, ja. i hvilket omfang man kan genfinde dem herhjemme, øh, hvilke ligheder, men måske også heldigvis, hvilke forskelle der trods alt er til dem, som, som, som Erbødbaum øh, talte om her. Først, helt generelt, deler du hendes... Øh, bekymring for retsstatens øh, tilstand. Jeg synes, det er meget tankevækkende, hvad hun siger. Og hun er god til at formulere det, og formulere det på en måde, som jeg godt kan ikke genkende til på mange måder. Altså dette, at vi hvis, hvis vi ikke er engageret og engageret i vores demokrati, og gør os klart, at det altså afhænger af et konstant engagement igen, så kan altså andre overtage magten og under de bedste intentioner, eller i hvert fald sige, at de har dem, sætte demokratiet ud af spil, fordi der simpelthen ikke savner energien til at holde det ved lige. hjemme, hey, der er vi i øjeblikket vidner til to sager, som, som du skrev i en kommentar i Berlingske forleden. Begge to handler om på en eller anden måde handler om den her øh, retsstat, som er på spil. Øhm, øh, men hvad har grænskningen, for nu at tage mink -sagen først, hvad har grænskningen af den ulovlige ordre om at aflive mink med ja, med frygten for retsstatens tillid, eller tilstand at gøre? Det første, vi jo nok skal sige, det er jo, at øh, det, der gør, at øh, vi kan slække lidt på bekymringen, er jo, at vi har disse undersøgelser. Altså, vi har et apparat, som øh, reagerer på, at der sker ting øh, i statens styre, som man i hvert fald må have afklaret. Ja. Vi sidder ikke bare passivt og, og lader det passere. Når det så er sagt, så så kan man jo blive ret bekymret for det, der så kommer frem. Og der hører jeg jo til dem, der måske i højere grad end, øh, end over rigsretssagen og og spørgsmålet om, øh, om denne tjenestbefaling og hvordan den skal fortolkes er bekymret over min sagen. Og det der jo bekymrer mig og som som bekymrer en en jurist, det er jo af en fuldstændig fundamental ting i det juridiske system. Og her vil jeg lige citere sådan min egen og mange øh, helds i øh, blandt øh, det er 20. århundredes jurister, det er en mand, der hedder Hans Kjeldsen, og han har skrevet en bog, der hedder Den rene retslærer. Og grundtanken i den er, at en norms- og systemets skyldighed afhænger jo af, at man på hvert niveau, hvor I der udstedes regler, kan finde en højere norm, som man afleder sin gyldighed af, indtil vi kommer til den øverste norm. Det kalder han en stufenbag. Men altså, det ligger jo i den grad ind i ryggraden, at skal man gøre noget, så skal der være en hjemmel til det. Og det, der er så bekymrende, det er, altså, vi har en sag, hvor, hvor hele regeringstoppen og store dele af det embedsapparat, der skal passe på vores system, ikke som det allerførste spørg, kan vi det her, og med hvilken ret kan vi gøre det, at vi har en rigspolitik, der sætter politiet ud, uden at være sikker på, at man kan gøre det. Det synes jeg er dybt bekymrende, og, og, men, og men, noget, som virkelig sådan har har, har fået mig til at overveje, hvad er det, der er sket egentlig i et apparat, når det ikke er det første spørgsmål, man stiller. Men men uanset hvor bekymrende det er, nu er vi jo heller ikke helt færdige med grænskningen endnu, men altså uanset hvor bekymrende, bekymrende det, som du siger, måtte være, er der så ikke stadigvæk meget langt fra det, også principielt, og så til det, vi ser i for eksempel det, Polen og Ungarn? Det er der jo, fordi at vi jo ikke er vidne til uh, et system, hvor et parti, som til med, og det, det er jo ironien i det, et parti, der til med kalder sig ret og retfærdighedspartiet, forsøger gradvis at, at gennemhulle retsstatsgarantierne ved at true dommer ja. gennem, uh, gennem, korruption og, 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 ved at nedbryde barrieren systemet. Det er jo slet ikke der, vi er. Nej. Altså, vi har jo respekt for systemet, og, og jeg er jo også fuldstændig sikker på, at altså, både den danske regering og embedsmændene har jo slet ikke villet det her på Nej, den det, måde. Det, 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 er også... jo ikke, det er jo ikke et udtryk for, at man mangler respekt for det. Problemet er, og det er, jo, det er ligesom også det, som hvor jeg mener, at Anne Appelbaum også kan have lidt ret, det er, at vi ligesom glemmer, at der er nogle meget vigtige ting, vi hele tiden må huske på, også i demokrati. Mm. Som, øh, som skal være den røde lampe, der lyser hver gang. Og det er altså noget med, har jeg ret til det her? Hvis vi begynder at slække på det, så begynder det simpelthen at blive farligt. Ikke nødvendigvis, fordi man er ond eller vil noget ondt, men simpelthen fordi man begynder ligesom at læne sig tilbage og tror, at øh, formålet kan hælde i. Men, men du er enig i, at det, altså, hensigten er jo en helt anden? Altså, der er jo ikke... Hensigten er jo forvideligt god ja. grundlæggende. Og, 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 at man vil, og hvad skal vi prøve, sige, i, i Ungarn, vi får nu ja. taget tage Ungarn, ja, så er, er Orbán er erklæret illiberal, hvad ja, skal ja, sige, statsministeren han er Han vil jo, jo selv sige, og man så må sige det er der problemet går i, han vil jo også sige, at han ikke er god. Jeg vil et styrket Ungarn, jeg vil forhindre... Men han er erklæret han vil, illiberal. Ja. Vores statsminister er jo erklæret... Hun er jo ikke erklæret liberal, hun er erklæret socialdemokrat. Nå ja, men nu, nu mener nu jeg illiberal i den ja. forstand, altså han, han bekender sig til det autoritære. Ja. Det gør hun ikke. Hun, man... hun, bekender sig til demokrati og til retsstaten. Og det, er der, det er der, ser jeg jo den, altså den afgørende forskel. Altså, vi har jo et, et, demokrati, som er stærkt. Jeg kan huske, at jeg en gang med en meget klog tysk kollega, hvor vi, og jeg beskæftigede en med besættelsestiden, og spørgsmålet begynder allerede der. Hvorfor gik det så galt i Tyskland, og hvordan kunne det gå til, at Tyskland og nazismen kunne besætte Danmark og støtte på modstand? Og han sagde jo den der meget smukke sætning, I for kloge. Jeg sagde, så klug. Derfor går det ikke på den måde. Og det er jo det, jeg håber på hele tiden, at det er det, som i virkeligheden er styrken i den danske befolkning. Man gennemskuer, at hvis man kommer ud på den glidebane og accepterer noget autoritært, så mister man noget meget vigtigt, som er. Og, og, og når man er bekymret for, for øh, retsstaten i Danmark når man ser hvad der bliver ja. sagt og gjort uh, tydeligt uh, i, uh, i i grænsningen af, ja. af mink sagen så hører det vel også til at statsministerens parti har været med til at sørge for at den grænsning blev til noget ja. altså socialdemokratiet stemte ja. for og jeg tænker også at en anden forskel er at, at øh, øh, statsministeren påpegede den selv forleden, og det ved jeg ikke, om du jeg er spændt på at høre, hvad du, om du mener om, og det også er også et, et gyldigt argument og forsvar. Øh, den familie omstændighed, at håndteringen af truslen fra øh, smitten fra minkene, at den, øh, det var en trussel, der skulle håndteres her og nu, og at vi stod i en helt ekstraordinær situation det, øh, det, som det var den jo. værste krise siden 2. verdenskrig. siger det jo, men der kommer det jo frem, ikke? Altså, det er jo måske der, øh, det er måske virkelig et af problemerne i sagen, at det havde måske været klogere lige at indhente et par sænkende og tredje og andre meninger, fordi der er jo en hel del, der tyder på, at den vurdering, man har knyttet sig til fra Statens Serum Institut, var den mest alarmerende, men måske ikke øh, nødvendigvis var den videnskabeligt mest øh, funderet. Så at det er jo også noget af det, som er en fordel ved en rigtig retsstatstænkning, det er jo, at man tænker sig om. Det er jo netop dette, at det hurtige, skal man lige overveje, hvad er bedst at handle hurtigt og forkert, eller måske lige tænke sig om, og så gøre det rigtigt. Var der nu sket de store ulykker ved det? Det har vi jo nok en fornemmelse af, det var der nok ikke. Så er der så er den anden sag, hvor der lige nu jo er en altså en formelt i hvert fald, langt alvorligere øh, ting i gang, nemlig en rigsretssag ja. mod tidligere øh, integrationsminister Inger Støjbær. Gør det, der er kommet frem under afviklingen, den, der er lige så bekymret for retsstatens tilstand på samme måde, som, som det, der er kommet frem under øh, mix sagen Det gør mig lidt bekymret for tilstanden, i hvert fald i, i den danske centraladministration, at øh, at man kan kludre så meget omkring en, et relativt lille og relativt ubetydeligt øh, indgreb som der taler om her at, øh, og det bekymrer mig også at en gruppe embedsmænd ikke bare kan sige til en minister du kan give en tjenestbefaling, den kan altså kun lovligt forstås på en måde nemlig altså i det her tilfælde at der kan gøres undtagelser mm. og, og hvorfor kan, jeg kan ikke ja. forstå hvorfor en gruppe embedsmænd egentlig ikke bare samlet kan sige det så du kan bestemme hvad du vil det bliver sådan, som loven siger. Og det, er altså, det, det, handler, det handler jo om den ulovlige adskillelse af ja. unge par, hvor den under, ene er, ja. under, under 18, ikke? er under 18. Den ene er under 18 år, og det er jo ja. en relativt lille Men i dine øjne år. er ikke den samme, altså ikke grund i den sag, den samme grund til bekymring for retsstaten, som i, som i Mink-sagen? Det, det er jo lidt mindre sag. Den anden sag, og det, det, der bekymrer mig, er jo, der har vi jo statens... Det er jo, led, det er jo statsministeren og ledelsen, og, og det er jo det store embedsapparat. Her er vi jo i et lidt mindre ministerium på en, altså jeg vil kalde det lidt en, en nichesag. Det må jo heller ikke foregå der, men om man skal køre det allerstørste apparat, vi har op for at beskæftige sig med en nichesag, det det kan jeg måske godt være i tvivl om, ikke godt retsstaten kunne holde til, at vi ikke gjorde, men bare konstaterede, at det her var ikke så godt, og så går vi videre. I, det, I det omfang, at vi, at vi siger, at den danske retsstat er Øh, mener du så, at den trussel først og fremmest udgår fra, fra politikere eller fra embedsmænd? Jeg mener egentlig, at truslen udgår først og fremmest fra os selv, fordi en retsstat bygger jo på en grundlæggende følelse i befolkningen og i demokratiet af, at det skal gå ordentligt til. Nej, truslen udgår fra. Hvem ja. udgår den fra? Truslen udgår selvfølgelig fra dem, der udnytter, at der ikke er et tilstrækkeligt beredskab til at reagere i det øjeblik, man føler, at retsstaten er krænket. Og så kan vi jo sige at her, har vi jo altså nu en rigsret og en kommission, så systemet har rent faktisk reageret, og systemet afgør, øh, afdækker, og jeg håber, giver anledning til utrolig meget eftertanke i specielt en meget magtfuld administration over, hvordan man egentlig skal handle, og hvordan man skal også håndtere forholdet med embedsapparatet, der jo bør stå for lovligheden. Det går ikke for langt på en eller anden måde. En minister skal jo føre politik og skal selvfølgelig overholde loven, men det er ikke det, politikeren om, som siger, er der for. Det er det, embedsapparatet er der for, at holde ministeren på den rigtige vej. Og hvis den... Så, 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 så truslen udgår, udgår både fra embedsfolk og politikere? Det udgår for, hvis man har kujonagtige eller embedsmænd, der følger med, i en politisk drøm, uden at tænke over, at deres opgave jo sådan set er at repræsentere retsstaten her. Det er også på politikernes opgave, men som sagt, de er jo ikke uddannet til det, sådan som embedsmændsmandsværket. det. Og, og kort til sidst her, hvordan beskytter vi os bedst mod de her autoritære tendenser? gør vi jo hele tiden at kritisere Vi at have en god presse efter min Pressen er fuldstændig afgørende her, at den følger med, at den ikke er mikrofonholder, at den hele tiden spørger ind til, og at øh, man spørger så meget ind til det, at det politiske system heller ikke, og det er jo en af, kan man sige, en lille smule farlig til den også nu, altså minister, der ikke vil svare, hvad er det for noget? Der skal pressen insistere, og det synes jeg også, man er i gang med, altså dækningen af de her to sager, tyder også på, at Pressen, jeg synes, pressen skal vågne op. Det er jo det, der er hovedforskellen mellem en retsstat i virkeligheden, ud af den måde, man gør på. Det er, at man har den vågne presse, der sørger for, at vi hele tiden er opmærksom på, at der kan ske over, at der kan ske overgreb, også de små, der kan blive til store og holder systemet inden for de rammer, som vi gerne vil kendes ved, nemlig retsstatens rammer. Det blev tak. Mange tak. Selv tak.